Søren Jonsson. Til daglig så går jeg i 10. klasse. Jeg er 16 år. Bor jeg her i Herlev. Der er noget, jeg har tænkt på. Jeg er selv islænding, og hører tit i folkemunden, hvor folk de snakker om indvandrere, specielt fra Mellemøsten og så videre, at hvis de er så utilfredse med Danmark, så hvorfor ikke så bare smutte hjem og så videre. Jeg har også nogle gange hørt det selv. Folk de siger, kan du ikke bare smutte hjem til Island? Nej, fordi jeg elsker at være her i Danmark. Samtidig så elsker jeg også at være på Island. Fordi jeg er islænding, det er min nationalitet. Dermed ikke ens betydning med, at jeg skulle have noget imod Danmark eller så videre, men man har brug for at ytre sig om sin baggrund, og man har brug for at komme og fortælle om det. Spørger man mig, om jeg er islænding eller dansker, så er jeg islænding. Begge mine forældre, som er islændinge, jeg har hele min familie på Island. Men jeg er født her i Danmark, og jeg er enormt glad for at være her. Jeg er glad for at gå i skole her. Jeg er glad for, at jeg har mine venner her. Altså, jeg skal bo på Island, altså, når jeg bliver voksen. På grund af, der ser jeg mine børn vil trives bedst. Jeg ser mit erhvervsliv vil trives bedst. Jeg ser min familie. Det vil den også gerne, det vil den sagtens kunne gøre i Danmark. Trives bedst, men også bare, at jeg er ligesom, altså, jeg ved, altså, der er familie tæt på. Det betyder også rigtig meget, at jeg har familie omkring mig, fordi det synes jeg har været noget, der har manglet i min barndom. At jeg ikke har haft en bedstemor, der jeg har kunnet cykle over til. Eller ja, bedsteforældre og onkler og så videre. Der er fætre og kusiner, der er kommet til min fødselsdag. Og jeg også synes, der har været noget af det. Det er på nogen måde nødvendigt. Hvis jeg ikke havde alt den familie op på Island, og havde den i Danmark i stedet, så tror jeg ikke, altså, så ville jeg nok ikke have så store tanker om at skulle flytte dertil. Fordi at familie der for mig er meget gældende. Altså, det er godt at have tæt på sig, og det er godt at have nogen omkring sig, men altså, man er samme kød og blod, ikke? Og nogen, der altid vil være der for en. Føler, at det er enormt betryggende. Nogen, man altid kan komme til og have kært. På den anden side, altså, det er ikke kun familien, der gør, at jeg er så tilknyttet til Island. Altså bare det, at jeg lander på islandsk jord, gør, at jeg lige pludselig føler mig, altså så føler jeg mig hjemme. Hvis jeg ikke havde alt den familie op på Island, og havde den i Danmark i stedet, så tror jeg ikke, altså så ville jeg nok ikke have så store tanker om at skulle flytte dertil.